Jo, alle sammen, der har man her i det, så vil gerne lave en hurtig video omkring, hvordan man bliver populær på YouTube. Hvordan man får flere abonnenter, får flere seere, får flere likes, får flere kommentarer på jeres videoer. I skal kun gøre én ting. Kun én ting for at blive populær på YouTube. Det I skal gøre, det er at lave smoke weed til de små YouTubere. Om det så er every day. Så vil folk ligesom, eller så vil YouTuberne søge på sig selv, og så vil de sige, det er lige meget. Ham der er, der skulle da lige lave en smoke weed til mig. Ham vil jeg sgu med. Det er lige meget. Og når du gør det, så har du lige præcis fået en ekstra seer. Kun en ekstra seer. Smoke weed every day. På den måde, together to the top, er det, at vi løfter hinanden op. Og så ses vi til næste gang. Peace! Det er lige meget.